Som bekendt, så er den måde, vi vælger at se ting på, med til at afgøre, hvordan vi tager det, og hvordan vi har det. Derfor er det så vigtigt, at vi også ser på nogle af de her små opgaver, vi har i hverdagen, på en god og konstruktiv måde. Og den eneste måde at gøre det her på, det er at være bevidst om, hvad det egentlig er, det har af betydning. Jeg oplever utrolig ofte, når jeg kommer ud og snakker om trivsel og snakker med ledere og medarbejdere, at det her det fylder mere, fordi det er en anledning til fnidder, hvis det er, at der er nogen, der føler, at ikke alle bidrager, eller hvis nogen føler, at de ikke gider de her små opgaver, fordi de ikke hører med til deres arbejde og deres hverdag. Og det er super, super ærgerligt, fordi det handler egentlig bare om igen at få skabt noget bevidsthed om, hvorfor er det her en god idé? Hvad er gevinsten i det for os? Og hvad er det, der sker, når vi alle sammen bidrager til det her? Når vi er med til at lige lave en kop kaffe, når vi er med til at fylde papir op i printeren, hvis den er løbet tør, eller hvis vi sætter en toiletrulle op, hvis man har brugt det sidste, eller hvis man lige sørger for, at køkkenet er efterladt rent og pænt, så de næste, der kommer, oplever, at det er lækkert og imødekommende. Det har så stor effekt på den måde, vi trives på, og det skaber grundlaget for den kultur, der er i virksomheden. Og så kan man jo tage den skridtet videre og sige, jamen kulturen er jo bærende for vores motivation, som igen er bærende for vores effektivitet. Og dermed kan de her små opgaver i hverdagen, de her små ting, så banalt det end lyder, have en stor effekt på, hvordan vi rent faktisk præsterer rent arbejdsmæssigt. Derudover har det også stor effekt, hvis man for eksempel har en virksomhed, hvor der kommer kunder. Kunder kan lynhurtigt spotte, hvad det er for en stemning, og hvad det er for en kultur, der er på i virksomheden. Og de er også lynhurtigt til at spotte rammerne, der er i virksomheden. Så når vi alle sammen lige husker på at bidrage til de her små ting, er vi faktisk med til at bidrage til noget, som er rimelig meget større end bare lige det her. Og samtidig er det også vigtigt at huske på, at hvis vi lader os irritere af de her småting, hvis vi er med til, at der bliver skabt fnidder omkring det, så kan det i nogle tilfælde, sådan som jeg har oplevet det, lige være dråben for nogen, som måske er presset på andre punkter. Det kan lige være dråben til, at det er det, der gør, at de simpelthen ikke kan rumme det eller magte eller ryge ud i en belastning. Og det er super ærgerligt, for det er fuldstændig unødvendigt. Så igen, når det er, vi snakker trivsel, når vi snakker kultur, dannelse i en virksomhed, så skal vi huske at være hele vejen rundt, for selv de små ting, ligesom de store, har en rigtig stor effekt.